Hej alle sammen, velkommen til Spis her med hjem. I dag skal vi lave en meget almindelig ret, som de fleste de kan finde ud af at lave. Og det er stegt ris. Stegt ris, det er meget random fra person til person, hvordan man vil lave det. Det vigtigste ved stegt ris, det er at du skal forberede det hele. Det hele skal skæres ud og så være klar, inden du begynder at så stege risene. Fordi lige snart du begynder at stege det, så går det rigtig stærkt. Men ja, lad os komme i gang. Det kød her, som jeg har, det er oksekød. Det er marinerer jeg med sesamolie. Og så sojasauce. Så blander jeg det lidt og marinerer det i cirka indtil jeg er færdig med og så forbereder alt andet. Sesamolie, det giver en rigtig god duft og smag til. Og soja, det er saltet. Så det lægger jeg bare lige her til siden. Og så skærer jeg pølser ud. Altså det her, det er kinesisk pølser. Det er lufttørret og det har en lidt sødme i det. Jeg skærer dem ud i skiver. Gulerødder. Sådan en halv her er fint. Jeg deler dem bare indtil det er sådan, indtil det passer til tæerne. Liner dem op. Og så skærer vi bare. Sådan. Så har jeg majs her. Jeg plukker dem ud i stedet for at jeg skærer dem ud sådan her, fordi så får jeg hele stykker i stedet for at det er halve stykker. Nå, jeg tror det er nok. Grønne bønner her, dem skal jeg også bare lige op. Så. Så har vi løg her også. Det går jeg også kun en halv stykke. Dem skal jeg bare op i, altså i båd. Sådan der. Det lægger jeg også lige her, sådan det er klar. Så har vi hvidløg her. Godt med hvidløg. Det er det, der gør, at man kan smage, at det her det er stegt ris. Det er en vigtig ingrediens, det her. Og det smager også godt. Det smider jeg også lige herinde i det her. Sådan lidt separat, fordi det kommer vi til at bruge som en af det første. Sådan, så er det næsten ved at være der. Hvad mangler vi mere? Så har vi koriander, det bruger jeg senere. Og så har jeg forårsløg, det bruger jeg også senere. Jeg tror, at vi er færdige nogenlunde med at så forberede. Nu starter ilden, så vi kan begynde at så stege de ting, som der skal steges først. For eksempel som kødet her, og så pølserne, før vi begynder at så stege risen. Så mens jeg venter på, at ilden der er klar, så deler det her. Og æggeblommen og så æggehvede ud i to skål her, som vi så senere bruger. Det er den ene blomme. Det gik ikke så godt det der, men sådan nogenlunde. Jeg starter med at stege de her pølser her. Kommer meget lidt olie i, fordi de er fedtede i forvejen. Så. Når de begynder at trække sig lidt, så hælder jeg lidt vand i, så det ikke bliver sådan alt for tør. Du tilsætter bare lidt vand. Og så lader de simre lidt. Sådan at sukker det kan komme ud. Så bliver det en lille smule karamelliseret. Og samtidig så bliver det også blødere. Hvis I ikke har det her kinesiske pølser her, så kan I bare bruge almindelige pølser. Hovedingrediensen det er ris, men du kan putte alt andet på. Kylling eller svinekød eller lige meget hvad. Det er op til sig selv, hvad man kan lide. Det ser rimelig godt ud det her. Så ser I, det bliver beskinner som helt. Det er lidt fedtere, der begynder at komme ud, og så sukker. Du skal passe på at heller ikke stege det for meget, for så kommer alt fedtet ud, så er det heller ikke godt. Det er det, der giver smagen. Jeg tror, det er fint. Så, prøv at se. Det ser rigtig godt ud. Shiny, shiny. Så er det oksekødet nu. Tilsætter lidt olie her. Så kommer jeg lidt hvidløg i. Oksekød og så hvidløg, det er bare det bedste sammen. Så er det lige det der sukker, ja. Så nu tilsætter jeg kødet her. Det skal gå rimelig stærkt det her, fordi vi skal ikke... Er det godt sigtet?
meget hurtigt, sådan lige at når man kan se noget mere rødt og kød, så er det fint. Så, jeg sætter tilbage til den gamle skål her, fordi vi kommer til at stege det igen alligevel. Laver stegt ris nu. Starter med at tilsætte løg. Og så hvidløg. Godt med hvidløg. Så jeg svitser det lige lidt igennem, så det får en god duft. Tilsætter æggehvide. Æggehvide, det kommer I først. Og så hvis det sidder fast her på grøden, så skraber du bare af. Det giver også en crust. Så når det her det er nogenlunde klar, så tilsætter vi vores grøntsager. Steger vi det sådan her igennem her. Ris lige nu. Og så presser du dem ned. Det gør, at risene de skiller sig af, i stedet for at de klumper sig. Nu så tilsætter peber, sukker, fiskesovs. Nu kan vi komme æggeblom i, så det får en god gullig farve. Sådan der. Så deler den bare ud. Og nu skal det bare... Nå, gylden stik ris nu. Det ser rimelig godt ud. Det er godt nu, der er ikke mere væske i. Så tilsætter jeg det her pølse her i. Og så kommer jeg også oksekød i. Sådan hele stykker her. Jeg beholder vandet ude. Sådan. Så kører vi igen. Oksekød her, det er lidt stort, så jeg skærer dem lige op i lidt mindre stykker her. Så passer det bedre til alt det andet. Så er det næsten klar nu. Så har jeg purløg her. Dem skal jeg også lige ind hurtigt. Sådan der. Så koriander. Sådan. Og så giver jeg lige en sidste blanding her. Så er vi klar. Så er det godt til servering nu. Hey. Ser rigtig godt ud. Det er det sidste, vi mangler det her. Lad os se på det her. Den holder. Det er sgu vores stegris med oksekød og så kinesisk pølser. Og så med alle mulige grøntsager. Det dufter godt, mand. Og så har jeg lavet... det her er bare simpelt soja og så chili. Hvis man vil have ekstra stærkt. Der er nemlig ikke kommet chili her på, jo. Så jeg elsker chili, så jeg laver lige den ekstra her. Så man kan hælde over. Giver lige en omgang her. Chili på. Sådan. Og det er spændende. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte hen. Men lad os prøve her. Jeg tager sådan en pølse her. Den chili også. Kæft, det er godt, mand. Det er godt, det her pølse her. Det er ikke sprøde. Men det har en rigtig god smag i. Det er heller ikke fedtet overhovedet. En lille smule sødme. Vi skal prøve de her pølser, hvis vi kan. Det kan fås hos de fleste asiatiske supermarkeder. Oksekød. Men se der, det pølser godt, man. Og kæft, det er godt. Og så lidt agur her. Frisk salat. Det er himmelsk, det her. Og alle kan lave det. Vi skal bare huske, at risene, de skal være kolde.
Så det er lettere så at få det skilt. Meget gerne lade det ligge ind i køleskabet, sådan det bliver kølet helt af, sådan det bliver til klumper. For så er det lettere at arbejde med. Hvis du laver helt ny ris, så er det for slatten, eller hvad? Hvis du lige har kogt risen, og så smider han, og så starter med det samme. Perfekt. Masser af chili. Kæft, det er godt, man. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv lavet så god sikker ris som i dag. Ja, så er jeg. Kom ind. Jamen, når det er noget, man. Ja. Det hele, det var perfekt herinde. Det er hverken for saltet, selvom jeg kommer ekstra sojasauce i. Så ved man skal passe på med ikke at krydre det alt for meget. For så er det svært at redde den. Du kan altid tilsætte ekstra soja i. Det er dejligt. Oksekød er også perfekt. Det bedste her på, det må være pølserne. De der pølser der, det er bare... det er godt. Ja, men jeg tror det er det. Husk så subscribe, hvis I ikke har det. Og så stik mig et like. Mange tak for at I så med, og vi ses til næste video.